En af dem tror du vil hjælpe dem mest her? Jeg tror faktisk, jeg prøver at hente en god ven op. Jeg ved ikke, om Asger han er the country kind of type. Men ellers så kan han blive det. Her i aften? Ja. Okay. Jeg kan gerne se Asger Weber her. Ja, Asger. Ja. Jamen, velkommen til. Ja. Tak, Michael. Så skal jeg nyde at se to voksne mænd stå og synge noget Dolly Parton her. Yes. Var det sådan en sang, type country ting, du havde drømt om at komme op i her? Hele natten. Hele natten, ja. Ja. Så jeg er meget spændt på det her. Ja, men det er også. Det er jo et ganske kort stykke, så vi kan jo sagtens tage den en gang til. Og så ser vi, hvad der kommer ud af munden på dig, når vi når til det her sted. Ja. Jamen, vi tager den igen, dreng. Jolene, Jolene, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Hvad sang det der? Just because you can. Just because you can. Er du på hjemmebane? Ja, nogenlunde. Jeg er selvfølgelig ikke 100% sikker, men sådan lød det, da jeg var ung, og hun var fremme med den. Hej. Jeg tror ikke, at ordene har ændret sig senere. Jeg vil mene, at det er nogenlunde sikkert, ja. Vi har mulighed for at tage to. Ja. Det er rigtigt. Ja. De to skulle det så. Du kan ikke genkende til overhovedet ikke. Jeg havde håbet på et andet country end det der. Ja. Det er jeg ked af, at jeg ikke kunne levere. Ja. Ja. Men spørgsmålet er, om vi skal... Om vi er sikre på det. Jeg er 99% sikker på, det er de tre ord. Det er meget nogle ting på, du skole der. Ja. Ja. Det er det. Er det der mere sikker, end du var på Hold My Hand? Jo, utrolig meget, fordi Hold My Hand, det var fordi det rimede. Ja. Og som jeg måske ville have skrevet, hvis jeg havde levet dengang. Det andet det rimede også, kan man sige. Ja, det gør det rigtig meget. Det er bedre, synes jeg faktisk. Jeg tror alligevel, jeg vil bruge en livline mere, hvis det er okay med dig, Asger. Det er perfekt. Det er fint. Okay. Ja. Men skal vi fjerne dit Hold My Hand? Vil du have det der op, eller hvad? Vi bytter de der to ud, helt okay, sikkert. Okay, så flytter vi Because You Can op. Og så vil jeg gerne... Men så bliver vi nødt til at sige farvel til dig, fordi farvel. Så har du en tak, at du har den rolle.